Hej allesammen. Det er en ny uge. Det er en ny dag i Lauras Trækskole. Vi har en ny gæst med i dag. Det er Kasper Jørgensen. Vi siger lige hej allesammen på god coronavis. Bum. Bum. Er I friske? Ja. Godt. Så jeg ved, Laura, du har et nyt trick klar i dag. Hvad er det for trick, vi skal lære i dag? Det er det trick, der hedder en MATV. Ja, kan du lige hurtigt vise den? Ja. Bum, shakalaka, et trick. Og Kasper, han har sagt, at han er rimelig god. Så jeg vil overlade den til jer, fordi altså, jeg kan ikke noget med en bold, så den får I lov at hygge jer med. Og nu så jeg jo lige tricket meget kort. Kunne det være muligt for, at jeg lige kunne se det igen? Ja. Åh, oh, shit. Stærk. Så det er en indervendt jorden rundt, man starter med at lave, kan jeg se. Men så må jeg prøve det. Det er en kombination af jorden rundt og crossover, ligesom i tricket TATV. Den her gang, der er det bare jorden rundt indad, hvor at i TATV er det jorden rundt udad, du starter med. Det, der egentlig er meget godt at vide, inden man starter, det er, at når du laver tricket, så er det en rigtig god et rigtig godt tip mentalt, at du bare tænker, jeg skal ikke ramme bolden med mit venstre ben, før jeg har lavet selve tricket. Fordi ellers kan det være, at du kommer til at lave nogle andre tricks i stedet for. Okay. Ja, præcis. Kæft, det bliver hårdt i benene også. Jeg skal ikke hårdt for dig, sådan noget der. Sådan her. Og sådan her, ja, jamen du var rigtig tæt på lige før. Du mangler bare lige at prøve at spænde i din højre fod, når du skal til at lave crossoveren, altså den sidste del af trykket. Så prøv at spænde i din højre fod, og sørg for at få den så højt op som muligt, så du har mere tid i luften, end du får bolden. Ja. Og så igen, og så ja, over, det første du gjorde, du manglede bare lige at lande den på det sidste touch på, så var det rigtigt. Hold kæft, mand. Okay, måske ikke igen. Så det bliver sådan her. Jeg forstår ikke, hvordan jeg skal modtage den igen. Og så, når du har lavet den her, ikke? Så kører du under, så du... Og husk at hoppe på dit venstre ben. Så skal den lige herover, og så... Ja. Hold kæft. Det var dagens trick, og Kasper, du var jo så tæt på. Altså, du er virkelig imponeret i dag, synes jeg. Ja, det var rigtig flot. Ja, det var rigtig flot. Så I skal huske, at I også skal være med, fordi vi vil også gerne udfordre jer. Så nu, Laura har jo vist, hvordan man gør. Så hvis I prøver at lave tricket, og så husk at tagge Lyngby Boldklub, og så Laura's profil, som er Laura_football_freestyle. På Instagram, når I laver jeres trick, så kan I være med i konkurrencen fra Premier, fra Faxe Kondi. Og så vil jeg sige tak for i dag, og vi slutter selvfølgelig med en god Faxe Kondi, lidt god energi, ikke? Så tak for det, vi ses derude.